siger, at det er sådan set vores fjende nummer et. Fordi de støtter sig, og de kan støtte sig modsat af strøm og sådan noget, fordi at der er så meget under vandet. Så det kunne blive noget forfærdeligt noget, men vi ser senere, hvordan det foregår. Det er der, vi så kommer til de længder, som man siger, altså det er selvfølgelig, som man har sat, og det sætter man i længder. Og det bliver lige for det igen. Man kaster altså sådan en krog ud, og så lige hjem på garnet. Og så har vi en trækmaskine med nogle koniske lysdyrer, som vi lukker ud af, som egentlig tager det store sted, hvor man så tager fløjet med hånden. Og det er også en begyndelse, fordi de fleste af jer, som vi ser i den øverste prøvel af garnet. Og man skal være og det er på mærkerne hele tiden, det er jo ikke alle laksene, der sidder lige fast i gang. Så en pæske. Det er der ser i vores magasin, for at få en lille smule bedre overblik over, hvad der egentlig foregår. Så ser vi, han fisker, og vi ser, at flyet det går op. Det er til det her billede, og flyet går op akter. Så står de to mænd hen efter og fordeler det. Og de er ret vigtige i den sag, fordi altså, det skal lægges ordentligt, så kører det igennem med noget lille start. Det er lange, lange, lange start. Grønlandsgarten, det er svenske gennemsnitlig. Den er cirka på 3,2-3,4 kilo. I år, den film er taget fanget i 36.000 stykker. Det er sådan set rekordår. Og der ser vi, hvordan man bruger køkken. Det er også ret vigtigt, at man sætter laksen ud med forsigtigheden for det første ikke at forsøge laksen, så det bliver 5 sekunder, og for det andet ikke at forsøge garnet. Det skal jo gerne kunne bruges igen. Men når der er lagt, så skyder der noget, så er der ikke tid til at tænke andet end lige at sørge for at få den indenfor. Og det er jo sådan nogle af de dyr, der det gør, at de nævnt bliver fred i garnene. Det gør, at de kommer ind i dem og ikke kan klare sig. Vi er så også en gang imellem, som i den situation her, hvor vi har fået et marsvin og Martin og barn, det er formodentlig mor og barn. Men de er ikke det, at mange siger, at vi har fået træk endnu, og det er det så. Vi får dem stået ud, og så det er en dejlig idé. Det er en dejlig oplevelse inden inden. Som sagt, vi giver barn med en år siden. Og lyst og sol bliver pækket ud af barnene. Og så ryger de op i den trompet, som vi populært kalder den, der sidder her i styrbordssiden. Og bliver suget hen over styrhuset og hen efter ved de to mænd, som de her omtaget står. Og det er jo faktisk en fine proces. Det er sådan, at det lykkes at redde en fugl i det sidste af en tegl. Men det er jo ikke altid, det lykkes, og der har vi altså fået en fugl i. Og selvfølgelig er populært for og kødet også for den slags tid, det spiser vi gerne. Så jeg pælte med den. Det var en af vores første venner ombord. Den var temmelig afkastet, da vi fik den ombord. Og vi sørgede for, før den kom til kræfter, og den fik noget mad. Og til sidst, så spiste den altså med, som en lignende passager ombord. Men selvom der var vengen, så ville den alligevel gerne blive ude, hvad den hørte hjemme. Og det kom den altså. Vi kan se, at den er klar over, at det ikke er lige højde, det ligger. Det er lige først i august måned, fordi det er. Og der fik vi knækker. På det tidspunkt, der fikser vi op til Gisko.
sidste, det er en ø, der ligger. Det sidder op på det sidste. Og her der ser vi, hvordan garnet de bliver skiltet op. Og der står garnet så i vandet, kilometer efter kilometer derude. Det er her, vores magasin, de andre, som er sammen med os på det tidspunkt, og der synes jeg, at hvordan er man nemt og hvordan klarer sådan en stoffe, som er den der. Og de kan ellers forårsage et forfærdeligt røgeri, for de ligger og snorer i garnen og kører op og ned og laver det, man kalder snogarn. Det er noget af det værste, de bliver udsat for. Det er der, vi prøver vores garn i Lysbjerg. Og det ligger så rundt om bjerget, sådan siger sådan en, når garnene de bliver krukket op af selve bjergvæsen. Og så lastene de sprøjter ud, ligesom på sig, der så meget trykker der på. Fordi garnen går modsat vej, eller Sydervej Lysbjerg går modsat vej af garnen. Men det er jo ret politisk, og gå i sådan en bjerg, det er fordi, man vidste også, hvor sikkert bjerget det var. Så vi var meget forsigtige, som jeg. Hvordan er man nemt og hvordan klarer sådan en stoffe, som er den der. Og de kan ellers forårsage et forfærdeligt røgeri, for de ligger og snorer i garnen og kører op og ned og laver det, man kalder snogarn. Det er noget af det værste, vi kan udsat for. Det er der, vi prøver vores garn i Lysbjerg. Det ligger så rundt om bjerget. Sådan siger sådan en, når garnene de bliver krukket op af selve bjergvæsen. Og så lastene de sprøjter ud, ligesom på sig, der så meget trykker der på. Fordi garnen går modsat vej, eller Sydervej Lysbjerg går modsat vej af garnen. Men det er jo ret politisk, og gå i sådan en bjerg, det er fordi, man vidste også, hvor sikkert bjerget det var. Så vi var meget forsigtige, som jeg havde. Og så lastene, de sprøjter ud, ligesom på sig, der så meget trykker der på. Fordi garnen går modsat vej, eller Sydervej Lysbjerg går modsat vej af garnen. Men det er jo ret politisk, at gå i sådan en bjerg, det er fordi, man vidste også, hvor sikkert bjerget det var. Så vi var meget forsigtige, som I også kan se på billedet. Så ser man her nogle fugle, det var meget karakteristisk, fordi store bjerget sad fugle på toppen af dem. Det er højst sandsynligt trækfugle, der tager en rest på vejen. Måske. Ja, der ser vi, hvordan trækmaskinen den tager lige i og lægger den ud på platformen i en pæn sak. Og så ser vi høret også, da snogarn det betyder. Hvor bilen den er kommet op og fløjet